Hej HG1. Jeg vil nu vise, hvordan I får fundet forskellige skabeloner frem i Publisher. Jeg har startet Publisher op, og den kommer og siger, hvad for en slags stykke papir skal jeg bruge. Og jeg vil lave en brochure, og det kan jeg gøre på to forskellige måder. Enten kan jeg tage flere tomme størrelser, og så kan jeg gå ind og vælge brochure herinde, og så får jeg simpelthen en helt tom brochure. Den her er simpelthen et stykke A4 papir, der er foldet. Det vil sige, når jeg kigger på den, når den er foldet, så fylder den ikke mere end A5. Den er der mange, der bruger. Når man bruger den her og trykker den frem, så bliver man spurgt efter, om man vil indsætte siderne automatisk, og det i en gruppe af 4, det skal man altid sige ja til. Fordi på sådan en brochure her, er der en forside og en bagside, og så er der to sider i midten. Så man kan altså ikke, når man indsætter her igen, indsætte tom side, så vil det igen være A4. Det vil jeg så ikke. Det var den ene måde at lave en brochure på. En anden måde at lave en brochure på er også at starte med at finde forskellige brochurer hernede. For eksempel sådan en her, som ligesom bliver foldet i 3. Og der kan være flere udseender af den. Og der kan jeg trykke opret. Og nu kommer den lige frem. Hvor man har, at det er meningen, at man folder den her og her. Og så har man ligesom et layout, man kan gå ud fra. Det var det.